Velkommen til det, som I så ganske rigtigt beskriver som en meget, meget vigtig kamp. Hvis Danmark vinder i aften, så er det et kæmpe skridt frem mod VM-slutrunden i 2023 i Australien og New Zealand. Og så er kampen i gang i Viborg. Sende over for Troelsgaard. Og det er udmærket at lave det der. Og det kan blive rigtig farligt. Lene Christensen med en kæmpe redning over for Smirnova. Første store chance i kampen. Det er et godt russisk angreb, det her. Ja, en rigtig, rigtig god redning fra Lene Christensen. Det er altså en refleksredning, der vil noget. Og super redning. Ja, det kommer selvfølgelig lige på. Men hun skal altså også reagere med armen der, Lene Christensen. Snærle. Junge. Det er fint nok, det her for danskerne. Fyn. Ja, også måske en skydmulighed herfra. Ja, prøver indlægget i stedet for mod Signe Brun. Så fik vi en dansk afslutning endelig efter 37. Det var altså også på tide. Ja, det var også på tide, synes jeg. Det kunne også godt afslutte selv, Kyl, men det er faktisk en god bold frem til Signe Brun. Kommer forbi igen til Eva. Nu kommer ind i feltet, Svane. Det her er en rigtig god mulighed for Danmark i første omgang. Det er den afvist også i anden. Det bliver bare ikke farligt nok. Hun har altså været god her i anden halvleg, Svane. Veje. Og der kommer Toto er ud, og så i anden omgang en afslutning fra Troelsgaard, som der er der lidt retning på den, må man sige. Spark Svane, og igen fra målen forkert ud, og hvad så der? Stor mulighed! Ja! Og så er scoringen en kendsgerning, og hvem andre selvfølgelig? En topscorer, Signe Brun, der er klar til at eksekvere på en nedfaldsbold. Punkt nummer 12 i kvalifikationen, og måske det vigtigste af dem alle sammen. Jeg synes også, at det lugtede mere og mere, at dansk mål her, så kommer det selvfølgelig efter sådan en situation her, hvor der skaber panik ind i det russiske forsvar, så står det der selvfølgelig til niveau. Vi har snakket om de her spillere med mange landskampe, der skal gøre for Danmark i sin kamp her. Vi mangler på Lille Harder, det er Dim og andre, men hende her, det helt store stjerneskud i den her VM-kvalifikation, Signe Brun. Svende. Og hvem der? Valdesager. Og der er Frankfurt til Danmark. Hånd på bolden, siger dommer. Er der ikke nogen protester for russerne? Forstå. Lad os prøve at se situationen her. Danskerne hurtigt til at appellere for den her. Ja. Selvfølgelig. Troelsgaard over for Tordua. Banens to ældste spillere. Kan det her være afgørelsen? Troelsgaard. Sætter den sikkert. 2-0. Danmark. Og Sanne Troelsgaard går forrest, fordi der ligner en dansk sejr med et kvarter igen. Dejligt eksekveret straffespark. Ja, det er dejligt at se, synes jeg, at den kommer ud i den her anden halvleg og op ad deres niveau efter den der forfærdelige første halvleg, kan man også godt kalde det, under deres niveau i forhold til det, hvad vi forventer. Og så de her situationer, vi snakkede om denne gang, vi får ikke mange muligheder i den her kamp, men de to, de har fået her i anden halvleg, det udnytter de selvfølgelig. En god vending af hinden, og så en fin afslutning. Yeah! En af årets bedste mål på Viborg Stadion. Signeret Mille Geil, der laver et forfrygende mål. Og lige rejse. Jeg skal på det. Det er så vildt, den detalje lykkes. Først dribling, og så afslutning. 3-0 kom. Men ved du hvad, jeg sidder og tror på, at hun laver sådan en afslutning, lige da hun vender med den der vending, tænker jeg. Ved du hvad, Mille Geil, du har altså en god højrefod. Smæk den bare ind, og så gør hun det. Klasse mål. Og det altså uden på lige på her til sidst. Smirnova, det er en god aflevering, og så kommer der en placering fra russerne. Danskerne står og sover. Og 3-1 scoring med Kolovkina. Vi sad også og snakkede om, at 3-0 var godt at have med. Nu står der 3-1. Ja, det er selvfølgelig noget helt andet. Og jeg skal også lige til at ruse landsholdet for det her 3-0-resultat. Ja, det er ukoncentreret det her. Ja.